Jeg skal have en svamp. Hvor skal vi hen af? Nø. Recorder du? Er det rigtigt? Er det rigtigt? Og hvad? Skal vi den vej? Jeg har bare en båd, så behøver du ikke at hoppe. Så er vi ikke strakt ud. Hey, jeg har bare en båd. Vil du med op i båden? Ej, jeg kommer til at smadre båden. Ikke pow. Vi starter herovre, ikke? Der ligger noget i. Ikke noget mere? Ja, perfekt. Okay, du får hunden. Nej. Så har jeg bare en træspade. Jeg aner det ikke. Jeg åbner bare ting, fordi det er sjovt. Og hvad? Der er en stige her. Det er med i teksturpakken, så ligner det en stige. Nå. Og hvad er det hardcore der? Går bare baglæns. Allerede op, og så er der bare sådan en underlig ko. Jeg smadrer den? Mange tak. Men nu. Autoloni. Jo, men jeg skal bare lige smadre den her ko. Hun står og griner af mig. Kom så. Der står sådan en gris dernede, og så står der en miniko. Hey, vil du have noget træ? Skal vi ikke lave det her cobblestone? Her, så er det bare lige træet. Ligger dernede. Finder noget træ. Kan du lave en træøkse til mig, Jacob? Jo. Gå ud, finder noget træ. Og vi skal også have noget mad til natten. Jeg smadrer den her and. Jeg står og kigger på mig. Lækker bags. Hey, der er også bambus her. Det kan jeg godt bruge. Hvad mener du? Ja, det var også den, de så på det billede. Jo, så kan vi også bruge en fiskestang. Så jeg får noget fisk. Bam, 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 bam. Okay. Jeg har 5 stykker af træ nu. Jakob. Ja? Jeg laver lige en wooden pickaxe til dig. Fint, jeg har også fået noget kul herovre. Der ligger også noget kul, så vi kan bruge nogle fakler. Så Jakob. Kommer over til mig, hvor du så er. Ja. Julemand. Jeg skal bare lige tage det her sidste træ. Kom nu. Hvor er du? Jeg er væk. Kom så. Nå, jeg mangler altså lige noget cobblestone. Ja, det gør du bare. Jeg kommer nu. Jeg har også noget kul her. Fint. Hvor er du? Hvad laver du? Går du derovre, hvor du er? Hvor er det henne? Hvilken vej gik du hen ad stranden? Jeg skal lige sætte den op.
Come on, stars. Dab, derp. I'm derping around. Derp, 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 derp. I'm derping derp, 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 derp. Kæft, det er sport. Kæftscanning. Det er sport. Control. So I'm waiting. Now I'm naked. Hvad laver du? Jeg snart får stor glode på mig. Jakob, vi skal altså til at bygge et hus, inden der kommer zombier. Ja. Ellers så skal jeg bare stå ude i vandet og døbe. I'm derping around a Christmas tree. Og hvad? Jeg har fundet en syg måde at trappe dyr på. Også mig selv. Hvorfor er der edderkopspind der? No reason why. Og hvordan har du tænkt dig at komme op? Hey, nothing. The move, flat jacket. I got the move, flat jacket. Zombie! Hold væk! Væk med dig! Stay away! Stay away! Hvor er du henne? Hold væk! Væk med dig! Du kan ikke svær. Jeg har ikke nok. Jeg har ikke noget wood. Jeg kommer med noget wood. Jeg har 12 her. Jeg laver lige om. Skynd dig! Og du må ikke TP. Ah! Effekt. Take it from here. Jeg kan se dig. Giv mig noget wood hurtigt. Så laver jeg nogle stensvær. Der, det er fint, det er fint. Prøv at se, det ligner jeg brækker. OP. På kig. Jeg har set det. Ja. Jeg skal bruge noget ovn. Jeg har noget kød, jeg kan stege, og så kan jeg give noget til dig. Svær. Tak. Jeg laver lige... Nå ja, du har en der. Har du noget cobblestone, jeg kan lave en ovn af? Ja. Jeg nakker lige den her. Sådan. Okay, skal du have noget cobblestone? Ja. Bagved, der kommer en zombie. Jeg skal nok nakke den. Jeg mangler en til. En kobbel til. Nej, jeg tror også lige, jeg skal lave en stenpik. En til. Sådan gør der. Sådan. En til. Det er der nu. Der er også en her. Sådan. Jakob, jeg begynder at grave ud, hvis du bare lige dækker min ryg hurtigt. Okay? Ja. Så er der lige i gang i den her. Kommer der sådan noget lys. Sådan der. Når det bliver dag igen, så skal vi lige have fundet, så skal du lige vise mig det der sted, hvor du fandt guld. Lol, jeg har fundet iron. Jeg har ikke fundet guld, jeg fandt noget kul. Ja, kul hedder det. Jeg fandt noget iron. Hey. Jeg tager den her, du tager den her bøf, så tager jeg fisken. Okay. Den er stegt, så... Fint. Jeg er sulten. Ja, nom. Nom. Har du spist den? Nej. Gør det med det samme. Au, hvad var det? Hey, det er sådan en. Silverfish! Ja, vi havde dem. Hold da væk! Nej! Stay away from me, dude. Der er mange af dem. Er den død? One. Der er en med det op. Nok den! Der kommer også en zombie herovre. Jeg hader silverfish. De ødelægger ens blocks. Kan du huske, at der spawnede en million den samme sted? Ja, I var den. Det er den server. Jeg er inde på ham, den Nikolaj server. Jeg bliver lige nødt til at... Jeg skal bruge en pickaxe. Hvad? Har du en pickaxe? Hvorfor? Jeg skal hugge det ud. Jeg skal nok hugge det ud, bare roligt. Der kommer en creeper bagfra. Ja, bare fra dig. Han siger, at jeg skal stoppe. Det er mega smart med et diamond-sværd, der skal bare rush ind i dem og slå dem 3 gange, så dør de. Og de dør lige inden de eksploderer. Sådan. Okay. Har du noget? Noget hvad? En pickaxe? Lav lige det her færdigt.
Jeg dækker din ryg. Sådan her. Du kan få en brugt en, kan du? Ja. Pas på. Nu kommer skeleton bagfra. Holy shit. Jeg har arrows, men jeg har ikke noget at bruge dem til, fordi jeg har ikke nogen bue. De går efter mig nu. Ja, backstab. Jeg spy. Basker, det bliver bare player. Jakob, jeg har fundet noget kul. Fint. Bagved dig. Din ryg. Jeg har set det. Men det betyder ikke, at jeg ikke kan nå at lave det her. Hvad? Skal jeg lave det her? Jeg skal have meget sensitivity op, det kan jeg mærke. Sensitivity, det skal være det her. Perfekt! Okay. Så kan vi se, hvad vi laver. Så. Vi laver det bare sådan en indhak i klippen, ikke? Jo. Sådan der. Ja, så bare lidt højere. Hvis du det tager længere tid at ødelægge cobblestone, end at ødelægge normal stone. Nej. Det gør det. Det var så totalt unødig viden. Er det ikke bare den her højde? Jo. Så. Har du noget kobbel? Ja, 2 sekunder. Ellers så må du lige mine noget, du har jo en pickaxe. Yndlings sodavand. Hvad? Forstand. Synger også en sang. Sig med Roland. Hey, det. De ser med ruller. De har tøj. Det lyder seriøst så sejl. Den sang og skills. No, jeg har ikke mere cobblestone. Jeg har 16 her. Jeg laver sådan her. Vi laver en mine herovre. Barrels! You know, give me more cobble. Why you no knock? Nå, jeg finder lige noget mere cobblestone. Dammit. Jeg skal over have den her dispenser, der er herovre. Hvorfor står der en dispenser? Det ved jeg ikke, der stod så en dispenser, da vi kom. Kig om der er noget i. Det har jeg taget. Hvad var der der i? var 1 stykke kul og 4 stykker bue. 4 stykker bue. Nej, 4 stykker pile. 4 stykker pile. God. Se med ruller. For det står, if it feels right. Jeg har fundet noget redstone. Hold! Men hvad med mine? Du får ikke noget ud af det, før du har en sølvpickaxe. Jeg ved det godt. Eller en jernpickaxe er der. En nu bare heller ikke. Kanskje. Og så da jeg lige møder på diamond, ikke? Finder du diamond? Eller hvad siger du? Ja, så da jeg lige møder på diamond. It goes like this. Taking Bonneton and I know you. Fuck, vi har et sygt hus. Ingen kommentarer. Hvad laver du? Hvad var det, du samlede?